Er du en bisse? Han er meget ked af det. Ja, så bliver mormor meget ked af det. Ham det. Nej, det må man ikke. Slut. Ham det. Nej, du må ikke hamre der, du må hamre ude på græsset. Nej. Jo, ikke på døren. Nemlig. Hvad laver du? Baby krej. Klipper du træet? Mamma og far. Det er mors. Det er mors. Ja, det er mors. Far som mors, ikke? Ikke ind på mormors fotografiapparat. Mamma er ked af det. Ja. Au, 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 au. Hvor må låne den der? Hvor må låne den der? Frederik må låne den. Hvad laver du, skat? Hæk. Klipper du hæk? Der. Nå. Er det godt at klippe hæk? Hvad vil du hæk? Nå. Må låne